På talrige opfordringer, så har jeg valgt at lave den her video og fortælle lidt om, hvordan jeg klatrer i min mast uden hjælp udefra. Og jamen altså, hvor kedeligt det er, så starter det hele jo med en snak om sikkerhed. Og det første, jeg vil sige, det er, I skal ikke gøre, som jeg gør. I skal gøre, som jeg siger. Ellers skal det godt kunne blive farligt. Jeg er en af de tosser, der sejler alene, og derfor så gør jeg også tingene helt alene nogle gange på de mindste tidspunkter. Men som udgangspunkt, så bør man aldrig være alene, når man klatrer i masten. Der bør altid være en hjælper nede. Og hjælperen skal ikke opholde sig under den, der klatrer. Og hjælperen skal have al sin agtpågivenhed og opmærksomhed rettet mod vedkommende, der er oppe i luften. Og ikke stå og snakke med andre folk eller lave andre ting. Når man skal klatre, så er det vigtigt, at man husker at tømme lommerne, inden man tager op. At man ikke har nøgler eller andet skræmme, der kan skvatte ud og falde ned og falde i vandet eller skade dem, der går ned under. Der er en undtagelse, det er, hvis man klatrer alene. Så bør man, synes jeg, have en mobiltelefon, man kan få fat i en lomme eller et andet tilgængeligt sted. Hvis uheldet er ude, og man sidder deroppe, så er der altså lang tid at vente på, at der kommer nogen forbi, hvis man er så heldig. Som alt muligt andet farligt her i livet, så bør man starte med at lave en risikovurdering og sige, hvad kan egentlig gå galt. Og det er jo meget indlysende, at noget af det mest, at det der falder ind først, det er selvfølgelig, at man kan skvatte ned og dermed falde i vandet eller falde ned på båden og komme alvorligt til skade. Et par af de risici, man overser, er jo risicien for kvælning, hvis man får viklet noget om halsen. Jeg taler af bitter erfaring. Jeg har nogle gange slået med f.eks. elastikkerne til bakstaten, når jeg kører hurtigt ned, så har man pludselig noget om halsen. Og det skal ikke gå ret meget galt, når man har sin egen kropsvægt til at trække nedad. Mange af os, vi vejer de der rundt 100 kilo. Der sker altså noget, hvis man får noget om halsen, samtidig med man kører ned. Og så må man også sige, at der er risikoen for, at man får et ildbefindende, blodprop, hjerteslag, hvad ved jeg. Og så hænger man altså derop. Så når vi skal dimensionere vores grej til at klatre, så er det vigtigt, at vi dimensionerer det ikke bare efter vores egen vægt, men faktisk også, at en hjælper kan komme op og hente os. Så det er det, man kalder højderedning. Det skal selvfølgelig helst ikke blive tilfældet, men vi kommer tilbage til det senere. Når vi skal tjekke, om vores ting er dimensioneret til at kunne holde til det her, så er det vigtigt, at vi tjekker alle ting. Ikke bare faldet, men også vendeblokkene ved masten, hvis vi har faldet ført tilbage, og aflasterne. Jeg gør som regel det, jeg afslutter mit hovedfald på mit spil, enten med self-tailingen eller simpelthen med en knude. Hvis der skal være luft til, at en person kan komme op og redde os i det samme tov, som vi hænger og dingler i, så skal der faktisk være 15 kN, svarende til 1500 kilo i brudstyrke i alle dele. Det er ikke til at bruge shaklerne på faldet, eller snap shackles. Der skal bruges et godt gammeldags pælestik. Så kan man så bruge shaklen til at lave en sikkerhed bagefter. Og det er så fordi vores shakler ikke er godkendt til klatring. Jeg vil også lige tage et par ord med omkring påklædning. Jeg skal helt så sige, at der er temmelig koldt i mastetoppen. Og det er ikke usædvanligt, at man kommer til at opholde sig deroppe på en halv eller en hel time, hvis man skal reparere et eller andet skærkevind, eller bore et hul, eller poppe noget. Så husk noget vindtæt tøj. Sørg for nogle benklæder, som er elastiske, så det er til at holde ud og bruge benene. Sørg for noget ordentligt fodtøj, arbejdssko eller vandresko. En hue ikke af vejen, hvis det er koldt og blæsende. Eventuelt en klatrehjelm. Nok mest, hvis man er typen, der finder på at klatre op i masten, mens man sejler. Jeg synes, det er en god skik. Ikke at have bare arme og ben. Ikke noget med shorts og t-shirt. Der er altid risikoen for, at vi møder en grat et sted eller en lus i en vej, og man kan nå at skære sig rimelig meget, hvis man ved et uheld kommer i kontakt med sådan en. Alt det grej, vi skal bruge, det skal være godkendt, og minimum godkendt til klatring. Ikke nødvendigvis godkendt som arbejdsmateriale. Da vi har noget, vi gør i vores fritid, så gør vi det jo på eget ansvar, og Arbejdstilsynet kommer ikke at se på det som en arbejdsulykke, hvis der sker noget. En af de ting, jeg ikke har fået afdækket og ikke har styr på, det er egentlig, hvordan vores forsikringsforhold er. Som privatpersoner, hvis vi gør sådan nogle ting her. Det er ikke muligt, at vores normale, eller det er ikke udelukket, at vores normale forsikring ikke dækker. Det er en af de ting, jeg lige skal have undersøgt selv. Tingene skal være CE-mærket eller EN-mærket. Og det grej, vi skal bruge, det består af en sele. Og det kunne være det, jeg kalder en sædesele, eller det kunne være en helkropssele, som jeg selv har.
Det er lidt en temperamentssag, og så er det spørgsmål om pengepunkt. Førstnævnte fås fra få 100 kroner på tilbud i klatrebutikkerne til det sidste, som er et professionelt arbejdsredskab, som typisk koster 2.500 kroner. I princippet er førstnævnte fint nok til det, vi skal bruge den til, både i forhold til sikkerhed og til det praktiske. Og på en båd betyder vægten tit noget, så der er forskel på, om det vejer et par kilo eller et par 100 gram. Ulempen ved den billige udgave, det er, at den ikke er behagelig at have på i længere tid ad gangen. Den klemmer mere på benene, og det er begrænset, hvor længe man kan holde ud til ophold i masten. Udover en sele, så skal vi også bruge nogle karabiner, og de skal også være godkendt. Og vi skal bruge det, man kalder slynger, blandet til vores fodlykke og kontakten fra fodlykken til askenteren. De to komponenter, vi bruger for at kravle op og ned ad rebet, askenteren og descenderen, eller belay devices, som det også hedder, de er mest velegnede til nogle bestemte tårdiameter. Og hvis man ikke har nogen fald, der passer på de diameter, så må man række et ekstra stykke tår til. Og da jeg selv sejler en meget lille båd, hvor faldene svinger mellem 6 til 8 mm, så har jeg simpelthen et stykke tår, jeg hejser i masten, inden jeg begynder at klatre derop. Det er altafgørende, at man læser brugsanvisningen på det her klatreudstyr, og det er altafgørende, at man respekterer det. Så hvis der står 9,5 til 11 mm, jamen så finder man et stykke tår, der passer til det. Jeg kan på det varmeste anbefale, at vi bruger vores outdoor-butikker, spørger dem til råds og får dem til at sammensætte grej, der passer sammen. Det bør ikke være dyrt. Det skal bare være godkendt, og det skal være velegnet til formålet. En ting, der ikke kan siges så ofte nok, det er, at vi skal arbejde med 2 reb samtidig. Et arbejdsreb og et sikkerhedsreb. Og det gælder også, hvis det er bare en bådsmandsstol, og man får nogen til at trække en op i et fald. Så sætter man altså ekstra fald i selen, som man tighter op hele tiden. Husk, at vi må ikke bruge nøgen spektra eller nøgen dynema til noget som helst, der med det her at gøre. Det vil sige, at der skal være en strømpe udenpå af polyester eller tilsvarende. Og det er fordi, de her fantastiske eksotiske materialer er dårlige til at håndtere varme. Og er der noget, der kan opstå varme med, så er det jo friktion, når man f.eks. kurer ned ad et tov, eller man pludselig bremser. Jeg vil gerne henvise til Arbejdstilsynets AT-vejledning om arbejde i højden for reb. Det er en rigtig god idé at have ved siden af, også selvom vi gør det her i vores fritid og ikke gør det professionelt. Det er en rigtig god idé lige at se, hvad det er for nogle farlige ting, vi har med at gøre, hvad det er for nogle ting, der kunne gå galt, hvad det er, vi skal tage højde for. Fordi vi gør det i vores fritid, behøver ikke, at man skal gøre det med hovedet og armen. Mit grej består af 3 hovedkomponenter. En sele, en askenter, som jeg hele tiden har over hovedhøjde, og som er forbundet med en fodlykke, og en descenter, som sidder fastgjort på min mave, på min sele, og som jeg også bruger til, når jeg kravler opad, men primært bruger som, man kan kalde det gasantæner, når jeg kører ned til en kontrolleret nedfiring. Jeg skal ikke på noget tidspunkt koble noget om på vej op og ned. Det hele kan blive siddende på rebet. Jeg kan dog for nemhedens skyld tage ascenteren af, når jeg skal køre ned, og så sætte den i mit bælte. Der er sådan nogle loops på siderne af en sele, og de er rigtig gode til at have nogle reserveting, nogle ekstra karabiner, og jeg anbefaler også, at man har et par prusikgreb til, hvis noget går galt, så man kan lave en nødløsning, og man kan sikre sig, mens man venter på hjælp, eller man kan finde på en alternativ måde. Man skal altid have en plan B, en alternativ måde at komme ned på. Det er uforudset, det sker, når man mindst venter det. En af de største udfordringer ved at klatre i masten, det er, at det er næsten umuligt at komme højt nok op til at arbejde i mastetoppen. Og der er 2 måder at løse det på. Det ene det er, at man har en justerbar footloop, så man kan gøre sin footloop ekstra kort, når man er nået til mastetoppen, så man ligesom kan træde ekstra højt op. Jeg skal helt så sige, det er ret ubehageligt, fordi man har følelsen af, at man kan falde bagover, og der sker noget mærkeligt med ens. Jeg bliver lidt smule svimmel, når jeg lægger hovedet bagover på den måde. Så det skal man lige være varsom med. Et alternativ, det er, at man simpelthen bruger en speciel stige, en blød stige, beregnet til riggeropgave, så man hejser op i det samme fald, man skal klatre i, helt op i toppen. Sådan så når man kommer helt op i toppen, så har man et par ekstra trin at træde op på. Det samme igen, det er lidt specielt at stå deroppe og arbejde. Så kunne man jo være fristet til at tage mastekranen i stedet. Der skal I bare huske, at mastekranen er ikke godkendt til personligt og må ikke bruges til det. Askenteren, som man ser her på rebet. Sådan der. Og askenteren er forbundet med footloopen, med fodlykken. Når jeg har gjort det, så tager jeg min
decenter, og på mit belay device, der er et symbol, der fortæller mig, hvordan snoren skal rundt. Det er vigtigt, at man husker det, ellers så bremser den ikke. Sådan der. For lige en fod, jeg tager bare en enkelt fod i fodlugten for nu. Sådan der. Og så er det sådan set ellers bare bøj benet op med skinteren. Tag slæk op. Sæt sig i sin sele. Sådan der. Og som jeg bemærker, så giver mit tov så lidt. Det er fordi, det er sådan en klatrerreb. Det der hedder dynamisk reb, jeg bruger. Det er jo lidt en smagssag. Fordelen ved det dynamiske reb, der er, det fjeder lidt, når man gør hårde brems. Ulempen er, at man skal tage højde for det. Jeg prøver at bevæge min askenter opad. Strammer hjem. Hænger i selen igen. Op. Hjem. Op. Hjem. Op. Og hjem. Stille og roligt. Indtil videre har jeg ikke haft sikkerhed på. Det skal man selvfølgelig huske. Og der har jeg et ekstra fald. Og det der er en Prusik-line. Og endnu en karabin. Skal lige ud, så jeg kan fange faldet. Sådan der. Og puseknuden er meget, meget simpel. Det er bare en lykke, man lægger rundt. 1, 2 gange. Sådan her. Sørg for, at den ikke er kinket. Kan vi se den her på kameraet? Sådan der. Og det er faktisk nok. Når der kommer pres på den, så kan den bære hele min vægt. Selvfølgelig skal tåret være dimensioneret, så det kan bære. Det behøver kun at være et par millimeter tyndere, end det tår, man bruger på, man kravler op af. Fordelen er, at samme sekund, der ikke er belastning på, så kan man skubbe det frit. Samme sekund, der kommer belastning, så låser det. Det sætter jeg på med en karabin, som jeg så også låser. Og det vil sige, den skal jeg hele tiden holde så stram som muligt. Når jeg kravler op og når jeg kravler ned. Sådan der. Og husk at tage min sikkerhed op. Sådan der. Jeg prøver lige at køre ned en gang. Og jeg starter med at tage den fri her, for askenteren, der er ingen grund til at tage den herop. Sådan der. Hvis der er noget, man ikke skal bruge, så er det tilbage i bæltet med det. Og få det låst. Man ikke taber noget. Min decenter, der skal man huske, at han er over en bløde kant, når man kører ned. Sådan her. Nu vil jeg lige prøve at hænge min sikkerhed en gang, så jeg kører bare lige en smule. Til den bremser mig. Så hænger jeg i sikkerheden. Jeg skal lige op igen, for ellers så bliver det lidt svært at komme ned. Så er sikkerhedslap igen. Og kan frigøres og køre med ned. Når man skal køre ned, så er det simpelthen bare at stille og roligt
En hånd på rebet, hen over den bløde kant, en hånd på håndtaget, og så kører man bare stille og roligt nedad. Nu har jeg glemt min ascender deroppe. Det gør selvfølgelig, at jeg ikke har nogen footloop længere. Det er ikke noget problem, når man bare skal ned, men normalt vil man have taget den med sig ned. Her ser jeg min sikkerhed i form af et puseknop. Meget simpel knop, som har den fantastiske fordel, det må selvfølgelig ikke være snået sådan der, har den fantastiske fordel, at det kan bevæge sig frit, uden belastning på, og samme sekund, der kommer belastning, så kan det bære min fulde vægt. Og igen, løsner det, og det kan køre igen. Så det er genialt som sikkerhed, som backup. Man skal bare hele tiden, man skal gøre den så kort som muligt, og hele tiden følge den med. Ens fald må absolut ikke blive mere end 1 meter, man falder. Hvis man falder med 1 meter, så kommer man alvorligt til skade, på grund af det opbremsning, der sker. Og husk sikkerheden selvfølgelig. Når man skal køre ned igen, så kan man tage ascenderen af. Sådan der. Alt, man ikke har brug for, skal låses over i bæltet, så det ikke kommer og flyver rundt og laver ulykker. Så er det bare at huske at få sikkerheden med ned. Sådan der, så kører vi stille og roligt. Og sikkerheden med ned. Kør igen. Og sikkerhed. Og man er nede.